Helt seriøst, jeg har virkelig brug for noget. Et eller andet. Nå. Du optager. Nå, men så siger vi hej YouTube. Hej. At Rasmus, man kan ikke høre Rasmus. Kun er ham og hans gåde. Ja, jeg kan godt lide det her faktisk, inden for Hazecraft. Jeg elsker den her server. Fordi man skal bruge 2 slag med hånden. Så er Har du Hazecraft? ja, Har ja, jeg fået. ud har jeg så. Det skal du spille. Det skal være lidt sej. Spille på en server som Gex og Jeg spiller Minecraft. Og jeg har fundet birketræ. Lige inde midt i en skov. Det er så sjældent, man finder det. Hvordan fanden er det nu Hazecraft ser ud, mand? Jeg har den. Det ved Jeg har en